Hej, og velkommen til min næste plantetips, jeg vil give jer i dag. Og denne gang vil jeg give lidt om vandingssystemet til en plantesæk ude i drivhuset. Det kan man fint bruge som plastdunk som den her. Og det gør man på følgende måde. Man kan skære bunden af den her, og bore et lille hul ned i bunden med låg på, og så her nede i siden, hen rundt kan man bore den hul. Så man har lavet en anden model her, en på sidste år, som har bare genbrugt. Bunden skåret af, nogle små hul i her, som du kan se, og så et hul i det. Så planter man bare der midt i plantesækken, i midten, sådan. Ja. Se, om jeg kan få en fast med. Det er så lige mellem 2 tomater her. Sådan. Så kan man bare tage vandet. Sådan der. Jeg kan nu bare se, hvordan det løber stærkt gennem det lige. Så løber nemlig ned ind i jorden. Så man ikke alt det spil ved siden af. Smart, ikke? Tak for det.